Velkommen til Sky News. I aften så sender vi direkte fra Skywalk-lejren, hvor vi hygger os rigtig meget her foran lejrbål. Men vi mangler lidt nogle mennesker. Jeanette, hvor er alle menneskerne henne? Jamen jeg tror, det er hen at tilmelde sig. Tilmelde sig? Skal man tilmelde sig? Ja, det skal man gøre inde på hjemmesiden inden 1. april. Så det er lidt vigtig information, ellers så kommer vi til at sidde her foran sådan en tom lejrbål. Og hvornår er det, at Skywalk-lejren er? Kan I huske det? Det er fra 5. til 7. april. Fra 5. til 7. april? Ja. Bliver det fedt, Tobias? Det bliver rigtig fedt, for jeg er fuldstændig sjæl. Så Tobias han tager også kage med, så det bliver den. God lejr. Hej med jer til. Det er ikke også. Nej. Vi vil savne jer, hvis I ikke kommer. Meget. Nu på søndag. Skype. Vi skal tage og komme. Vi skal hele Jebsen. Det er super fedt. Nu er der heldigvis en til, der gider at dele den her fantastiske Skywalk-lejr med os. Så du har noget, du vil fortælle os? Jeg har jo ikke engang set manus. Hvad skal jeg sige? Skal vi tage den bort? Skal vi lige tage den forfra? Jeg synes, det er pissegodt. Nå, okay. Du skal bare fortælle det. Jamen, det er fra den... nej, det er jo ikke, det er da ikke nu på søndag. Det er næste søndag, er det ikke det? Eller næste før? Ja, den 15. til 7. Nej, den 5. til 7. april. Nej, det er Sky Prayer, vi snakker om nu. Nå, er det Sky Prayer? Nå, jeg tror det var lejren. Nå, ja, lige præcis. Der er lidt lejrstemning. Nå, jamen det er på fredag. Nu her, den... hvad må det være? Den 22. marts? Det er den dag. Nej, Ja. det er fredag. Nej, der er også altid Sky Prayer. Men det er i dag, hvor det bliver vist. Nå, så det er i dag? Ja. Men fredag, så bliver det her det bliver vist. fredag er i Først dag. efter påske. Ja, okay. Det er fredag i dag. Altså, det bliver vist. Ja, men så har det jo også været Sky Prayer. Prayer Er det jo. ikke om søndagen, så den 24. Nej. Nej, Fredag. det er Sky Prayer, det er lige inden. Optager vi stadigvæk. Lige inden Skywalk. Vi skal have den her med. Så det er lige inden Skywalk. Så Fredagen han fortæller efter om noget, ferien. der er... Sket, ja. I Det princippet. sker Jo. også næste fredag. Ja. Så vi skal bare Du huske- kommer til... Så kommer han... Så siger vi bare, har du været henne? Jeg har lige været til Skype. Vi Men skal er det ikke, tage- er det Skywalk klar? Vi er på Så er det lige Skywalk. engang Skywalk. Er han så kommet fra Randers? Men lige nu der laver vi Sky News på fredag, ikke? Nej, vi laver den ikke om. Men fredag efter ferien, der er det jo Skywalk klar. Okay, skal vi ikke bare slutte den af og så sige, at I skal huske at komme til Sky Prayer. Og det er før hver eneste Skywalk. Vi kan ikke lige huske, hvornår næste gang er. 18.30. Det er kl. 18.30, og så en time frem. Og det er rigtig godt. Amen. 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 Jeg vil gerne invitere dig til påske-gospelkoncert med Riverside Gospel Choir mandag den 1. april. Riverside Gospel Choir holder til på Randers Musikskole, og de er i fuld gang med at øve sig til koncerten. Koncerten skal holdes her i Nellemann-bygningen i Randers, hvor den evangeliske frikirke er klar til at være vært ved koncerten. Og jeg glæder mig til, at det lokale her det bliver fyldt med koncertgæster. Riverside Gospel Choir har de seneste 7 år holdt en masse livsglade koncerter i kirker, til bryllupper, på virksomheder og på værket i Randers. Koncerten i Nellemann bliver både storslået og festlig, og der er sanger på repertoiret, som passer perfekt til en påske-gospelkoncert. Det bliver en fantastisk gospeloplevelse. Kom og vær med.
Patrick? Patrick, hvad laver du? Jeg leder. Leder du? Ja. Hvad leder du til, Patrick? Der er rød tråd. Jamen, Patrick, jeg har faktisk en rød tråd lige her. Er det? Ja. Nice. Tak skal du have. Ja, der er noget spændende for inden. Sky Academy. Ja, det er rød tråd. det er nemlig rigtigt. Sky Academy, det starter et nyt hold op efter sommerferien. Og Sky Academy, det er et lederskabskursus for dig, der gerne vil lære noget mere om lederskab og lære noget mere om kirke. Og ja, hvis du kunne tænke dig at vide mere om det, så synes jeg, du skulle tage og gå ind på Skyroks hjemmeside. Gør du ikke det, Patrick? Jo, ja. Men det er skyrok.dk. Ja. Så... Nej, det er så dejligt. Hej Rasmus! Hej! Så er der kommet flere med på lejr. Ja. Men kan det passe, du har noget, du gerne vil fortælle os om en tur Skyrok tager til Herning? Ja. Jamen, det er fordi, at den 19. april, så tager vi til Åben Kirke i Herning. Og det bliver rigtig hyggeligt. Så hvis man har lyst til at tage med og se, hvad det er for noget, så skal man gå ind på Facebook og tilmelde sig. Ellers så skal man ringe til Maria. Og det er på telefonnummeret 61 65 50 35. Det må jeg ikke hænge mig op på. Ja. Men lad os håbe, at det bliver bedre, når vi kommer dertil. Ha' det godt. Hej.